Er der blevet tid til sportsmagasinet her på Sydfyn TV. Velkommen til. Min gæst, ja, han kom til Svendborg for 10 år siden. Han er iraner, og han dyrker meget karate, men i de senere år er han gået over til Aikido. Og der har han opnået et flot resultat den 29. oktober, hvor han blev japansk mester. Det er Morteza, og ham har jeg i studiet. Velkommen til. Jo, tak. Du har været i Svendborg i 10 år. Hvordan er det at være i Svendborg? Ja, jeg bor i Svendborg 10 år, og jeg synes, det er rigtig flot by. Og søde mennesker, de er meget venlige og kærlige i hvert fald. Og jeg har rigtig gode venner, og de hjælper mig rigtig meget i min vej. Og jeg er meget glad. Og hvad med sproget? Er det let at lære? Jeg begynder som lærer, men det var lidt hårdt, men stille og roligt. Så jeg begynder at lære i skole. Det var meget spændende vej for mig, synes jeg. Ja. Men det går. Ja, det går jo fint, når du kun har været her i Svendborg 10 år, og du er glad for byen. Ja. Men vi skal høre lidt om, du blev japansk mester i Aikido. Hvad er Aikido? Aikido, hvis du spørger mig Aikido, hvad betyder, hvad den hedder, som det kæmpe store navn Aikido. Fordi jeg synes, hvis du søger efter en lus i dit liv, du skal kende og lære Aikido. Aikido, den er ikke kun med det svært, den har mange ting siden med den. Det er som ære, det er som respekt, høflighed, loyalitet, disciplin. Og du skal finde også den på dit hjerte. Og hvis du har den, og trækker det svært, så det giver mening. Men Aikido, den er som en kunst fra Japan. Det er som en kampkunst. Men for mig det er mere kunst. Og jeg synes, det hjælper til folk, samfund, hvis de lærer og kender Aikido. Den er en meget dyb tradition fra Japan, fra gammel days, som samuraier fra Japan. Ja. Den kommer, yes. Også Aikido, den er bare fysisk og mental. Og de to, de skal finde sig selv, og det kommer god match. Bagefter, du trækker sværet ud og giver en mening. Fordi en samurai aldrig trækker sin sværet ud for sjov. Så det var betydning som for en samurai, som respekt og disciplin og ære. Men når man så trækker sit svær, så er det med kontrol og en præcis teknik, vel? Yes. Det skal være meget, meget med kontrol og 100% fokus for den, du vil lave. Og med kontrol og teknik, og den har mange små detaljer. Og det er ikke som kun, du trækker ud og bevæger den og lægger den tilbage.
Så det er den, som jeg siger til dig, som respekt, det betyder, hvis den dag, hvis du har ikke nogen fokus, så du skal ikke røre et svær, ellers du kommer til at skære dig selv. Så du skal være respekt for dig selv, og du skal være respekt for din svær. Så den fokus, det betyder rigtig meget. Ja, man skal have ro og fokus. Og ro og fokus. Og lave. Også en stærk karakter. Yes. Ja. Det kan ikke være andet. Det giver ikke nogen mening. Mm-hmm. Det giver ikke nogen mening, som hvis du har ikke, du ikke vil ro og relax og hvordan som fokus for din svær. Det kan du ikke lave nogen ulser. Fordi den skal være lige præcis. Hvis du går til stævn eller til store kongresse, som de sidder mange dommer, som ja. De kigger. Og så det har mange små detaljer. Men det er jo ikke bare fysisk, mentalt, det er også lidt åndeligt. Ja, det er fysisk og mentalt, det er to ting. Og men du skal finde, hvordan det giver god match, finde hinanden. Mm. Men hvis de finder hinanden på god måde, du er på rigtig vej. Mm. Og du kan lave mange ting. Men Mortesa, når man sådan træner, og du øver dig, så er det jo solo, altså man er vel alene. Forestiller man sig sådan en imaginær person, man er overfor, en modstander? Ja, det er nogle gange som træning, som alene, ikke også? Så men det er også mange, som dojo, de har træning, det er også Japan, det har mange. De har mange, det er samtidig, og de træner en sammen. Ja. Men her, som jeg har trænet alene, også, og så jeg har mange som mulighed for at få ro og lave min egen øvelser. Ja. Ja. Hvad er egentlig forskellen på Jaido og Kendo? Kendo, vi alle sammen, vi er under Kendos Federation, som Jaido også. Den kendo, de laver kendo, eller de træner en kendo, de kender også Iaido. Men det er to ting. Men kendo, den er meget med den kamp med kendo, den har den eneste forskel, som de måde. Så de har deres tøj, de har hjelm på, også de har ikke katana, de har ikke svær, de har bambus. Så de har nogle forskellige regler. Så det er en kamp? Den er helt kamp. Og det er en hel kamp, og de kommer til, som de slår hinanden på efter nogle krav. Ja. Du har taget svær med. Vil du prøve at vise det frem og sådan fortælle lidt om det? Ja, den er svær. Den hedder katana. Også den katana, den er som i Aito, og det er ikke skarp. Og den er kun for træning. Mm-hmm. Også den er meget forskel med Shingen katana, eller svær. Den er vægt, også den er næsten som med zink, aluminium. Ja. Men den ægte, som de tænker, som den er for skær. Ja. Og den er med den hele forskel, som de laver. Men den er bare kun for træning. Den er i hvert fald den hedder Søjer, som katana kom tilbage til på sin plads. Også den hedder Sago, og den er vi har, fordi vi den går på sin plads, så vi holder den fast, vi binder den. Mm. Så det giver mening, som ikke nogen kan trække den ud fra din ryg. Så den binder med din belt, og den kan ikke komme ud bagefter. Mm. Så den hedder Søjer. Også den kan sige, den blæ, den er også det er meget forskellig, som lang vægt og model, vi har. Og den er bare kun titanium, og det er, som du kan sige, det er ikke skarp. Det er bare også en spisen, og den hedder Tezuka, og den er, som vi har, den hedder Tezuka. Ja. Men selvfølgelig, den har mange små detaljer også, den, og som hver også den grader, den er det alle steder, som de har sin egen navn for. Ja. Men den eneste, som vi bruger, som bare skal vide,
som den hedder katana. Og vi har også andre japanske sværd. Men en samurai altid har to sværd med. Ja. Så en katana og en tanto eller wakizashi. Yes. Så de sidder side med hende. Ja. Godt. Og så må jeg sige, at jeg har mange forskellige gæster inde her i vores sportsmagasin. Men jeg må nok sige, at du kommer med rigtig flot tøj. Jo, tak. Kan du fortælle lidt om din dragt? Ja, den dragt, den er special for Iaido. Også kendo, de bruger den. Og i hvert fald nogle gange, som kan sige Aikido, som de har hakama på, eller også den gi. Men den er bare special til Iaido, som vi bruger. Den er half in gi, og den hedder hakama. Mm. Også den er half in belt under, som svært kommer at sidde på den. Og den hedder obi. Også den hakama, som japaner de siger, også den har fem, som du kan sige, fem streg, som den er her som suning. Ja. Så de har sin egen navn for. Mm. Det er det som respekt, disciplin, høflighed og ære. Også det er som altid er som med vores tøj med. Ja. Ja. Men du har jo dyrket karate i mange, mange år. Men hvordan blev du introduceret? Hvordan kom du ind i Aido? Ja, jeg husker, jeg første dag, jeg begyndte at træne karate, så jeg var bare kun 7 år gammel. Jeg var meget lille. Også mine forældre hjulpet mig rigtig meget. Og nu jeg har 3 dan for Kyokushin karate. Ja. Og mange, ja, også mange mesterskab med. Og karate og Iaido, begge to, de kommer fra Japan. Og med Japans tradition. Og begge to, de har sin egen med respekt, høflighed, ære, disciplin, nemlig. Det er meget god match, synes jeg. De fulder hinanden. Også, men Iaido, som jeg føler mig mere duber end karate. Mm. Og den der, jeg får en lårrør, en træsvær for min kammerat i karate, så det den ene land, som tænder mit hjerte. Den er stille, jeg har den i min blod, ikke også? Som, ja. Hver gang jeg går til træning, det er sådan første dag for mig. Ja. Jeg er meget vild med. Ja. Også, på en måde, det er ens. Fordi begge to, det er som en kamp. Men den er kampkunst. Også karate kan sige kamp og kampkunst. Ja. Fordi karate også, det er meget, som, det er meget flot, synes jeg. Og begge to, det er stærk. Og soft, det er som luft. Du skal være stærk og som bevæger dig meget lidt. Ja. Det er som en tonvær, som stærk og meget. Men der er jo ikke ret mange, du kan træne sammen med, og nogen, du kan tale Iaido med her i Svendborg. Så det var noget med, at du var heldig at komme i kontakt med en japaner. Ja, jeg var virkelig heldig. Som, fordi jeg har haft mange år kontakt og begyndt at karate med Japan. Også så jeg prøver at få hjælp for at undersøge find en Iaido sensei i Japan. Og det var ikke nemt. Det var ikke nemt, fordi normalt de ikke accepterer en fra udland. Og selvfølgelig det er lidt svært for dem for at snakke engelsk og andre sprog. Og de snakker mest kun japansk. Ja. Og de er meget serious for sin egen træning. Og de bruger ikke sin egen tid for show. Også så jeg viser. Jeg prøver kontakt, og jeg skriver e-mail. Og jeg sender min video til ham. Også han viser til en sensei for Japan. Så han var lidt usikker først, men efterhånden han har sagt, jeg er virkelig serious. Og jeg vil gerne. Så jeg får hans som e-mail. Så lige
begå en kontakt med ham, så jeg sender stille og roligt som min video. Han kigger nogle, han bare siger, det ser godt ud, men han ikke var som seriøs om mig. Men efter et år, så har han set, jeg stopper ikke, og jeg prøver og prøver og prøver. Så han siger, okay, Mortensen, jeg vil gerne hjælpe dig. Fordi han har set, jeg er meget seriøs. Og så har han jo undervist, trænet dig via online. Yes. Også vi begynder træning, også nogle gange, vi connection med online. Også det kommer til den epidemi corona. Det var lidt svært for dem, også de kommer til deres dojo. Også det var ikke nogen plads, så jeg var nået til træning i mit hjem og have, og så finde en eller anden sted. Men vi fortsatte. Også vi nogle gange, som jeg ser, jeg optager video, også jeg sender til ham. Så nogle gange, det var online. Også han fortæller mig, fordi det var meget svært med online og video, som han viser mig detaljer. Så han prøver at tage screenshot, så tager en streg, som viser mig, den er forkert, den er forkert. Så den. Så for virkelig for en cutter, så tager rigtig meget tid og bruger tid. Og til jeg kommer til at være som rigtig. Og så lige pludselig så fik du mulighed for at komme med til de japanske mesterskaber i oktober måned i efteråret, den 29. Hvordan kom det til? Det var bare, den var faktisk, det var en aften, jeg snakkede med min sensei. Og så han bare kigger på min video, så han siger, hvorfor du ikke begynder som går til staven og kan rejse. Jeg siger til ham, sensei, synes du, jeg er klar til kun rejse? Han siger, jo, du skal have tro på dig selv. Så den jeg kan se, du er meget, din niveau, den er så høj nu. Fordi bare kun vi træning, og vi træning, og vi træning. Og det var ikke noget sted i Danmark, som reduverer mig, eller som finder ud af det med mig, hvor mig er. Jeg er bare kun fortsat med træning. Vi kommer, som vinde, vi åbner øjne, jeg siger, ja. Jeg er som op til 4-5 døgn. Så jeg siger, jeg spørger ham, hvordan jeg skal. Han siger, snart her, det er Japans mesterskab i Fukushima. Vil du med? Jeg siger, det vil jeg gerne. Så det var en kæmpe overraske for mig i hvert fald. Det var en udfordring for mig for første gang. In Estonia, så ikke Europa, ikke Tyskland, eller ikke inde, så lige jeg går efter højeste i hvert som top. Så vi gør det klart, så jeg prøver at begynde hjælp, få lidt hjælp til at få visum, også for vi har bestilt et billet. Og lige pludselig er jeg åbent med øjnene, jeg er i Japan. Ja. Og de har været meget overrasket over at se dig, konkurrenterne i Japan. Ja, det var det. Jeg glemmer mig aldrig, fordi det var eneste fra Europa. Det var mig. Og resten, alle var japaner. Og de er selv dygtigste, så fordi de lærer den fra hele de unge i skole. Og for dem, den er helt anden, den er deres tradition. Så lige pludselig, de spørger mig, hvor kommer du fra? Jeg siger, jeg kommer fra Danmark. De griner lidt, som, hvor er Danmark hen? Okay. Også jeg har haft på min tøj sammen med mit navn, også Danmarks navn. Så jeg siger, også jeg var alene, ikke også? Så jeg var lidt nervøs. Jeg siger, okay. Så bare, de griner på mig, som. Så jeg har haft tro på mig selv, fordi jeg er virkelig træning rigtig meget. Men både du og japanerne var vel meget overrasket over, at du vandt det japanske. Ja, det var den folk, som de kommer, som de snakker først med mig, hvor kommer det fra, så til sidst de kommer så billede med mig. Og de var helt overrasket. Og de gik til min sensei, hvordan du har fundet ham? Du har fundet ham, eller han har fundet dig? Han siger, det er ham, han skriver til mig. Det er ham. Jeg underviser ham. Siger, han er meget dygtig. De er høj niveau, som de 8-9 døgn. De er rigtig dybe, som den gamle, som de har træning. De er på 80 år gammel, så de kommer til mig.
De har helt andet tøj, fordi de viser, at de er toppeste. De kommer til mig, og de siger, you're so good, yeah. Så godt, thank you, så siger så mange tak. Og de kan sige, jeg er meget høflig, og jeg er meget på jorden. Jeg er meget bare respekt. Men det var fantastisk, at du blev japansk mester. Mm-hmm. Og du vil gøre mig for at stille op også næste år til det håber jeg. Hvis du ved, det rejse til Japan, det var slet ikke nemt, som når vi snakker. Jeg vil meget gerne, fordi allerede jeg får invitation for næste år. Og de vil meget gerne se mig igen. Og de har sagt, vi ses næste år. Men for mig det var betydeligt, som jeg går ind med Danmarks flag. Og jeg kunne sige, at jeg kommer fra Iran. Men for mig her den er hjem. Og føler mig, jeg er hjemme i Danmark. Så derfor jeg siger, at jeg kommer fra Danmark. Og jeg var meget stolt at have Danmarks flag på min bord. Men det eneste håber jeg, som i fremtid, som kan jeg få en eller anden hjælp. Den er ikke så meget brug, men som en sponsorer eller en eller anden, som kan støde mig for den, jeg går for Danmark. Okay. Selvfølgelig, den er også lavet en eller anden for mig selv og for mit hjerte. Men også den, jeg er glad, jeg kan gå nogen godt for Danmark. Ja. Du træner SG-huset i Svendborg. Og du underviser vel også, udover at du træner med dig selv i Aido, så er du stadigvæk træner for mennesker her i Svendborg i karate? Ja, karate, det, som jeg underviser camp til voksne. Ja. Også fordi jeg er som en fighter. Og jeg er virkelig, den kommer fra mit hjerte. Og så jeg er meget glad, jeg kan hjælpe på en måde til folk til at undervise karate. Og jeg har trænet i skihus i Aido med min svær. Og de var rigtig søde, og de gav mig plads for tid til jeg kan lave nogle dover. Men jeg vil meget gerne undervise også i Aido til andre. Men som jeg siger, jeg bruger for selv først en fast plads. Og jeg ved, den er her. Den er min tid. Den er min plads. Så jeg kan stille og roligt give videre. Så du vil gerne have nogle unge her fra Svendborg-området, der kan komme til at lære Aido? Ja, det kan sagtens vi gøre den, som Japan det gør den, fordi det, som jeg fortæller til dig, den ikke kun er svært, den er respekt, den er disciplin, den er høflige, den er mange ting, som til 2023 var mange folk, de glemte den. Men vi er nu, vi lærer, og vi beholder den, og vi bruger den for familie, for samfund, for ud, for arbejde. Hvis du har disciplin, så du bruger den for dit arbejde. Hvis du har disciplin, du bruger den for din skole. Hvis du har det, hvis du er høflig, du er loyalty, du bruger for hjem, for dine forældre, for din kone, for din kæreste. Så det er mange ting, det er ikke kun en Aido, som vi lærer begge to samme tid i dojo. Ja. Men dem, du har som træner i karate, det er vel også let for dem at komme videre til Aido? Altså, det har jo lidt med hinanden at gøre. Den, som japanerne, som de siger til mig, de kan se på min krop, jeg har nogen med karate. Ja. Og den er som, fordi karate, den har mange, som bevæger. Det næsten, den er tæt. Så derfor den kan også hjælpe, karate hjulpet mig rigtig meget til lærer, som får fortsat med Aido. Fordi jeg har den i min krop. Så, men hvis det er som kommer nogen helt nu, men det er ikke som umuligt, fordi jeg kender ikke karate. Men sangs efter træning og vilje, det kan. Jeg skal lige høre til sidst, hvilke krav er der til Aido? Kan man bare som barn starte som 12 år, eller der må være nogle krav? Det er nogle krav, men børn til 12-13 år, de må meget gerne, og de er altid velkommen. Men den er som en krav for alle, som til større de får, de kan ikke få lov til træning med svært. Og vi skal træne med tre svært. Og den er ikke fordi, som du tænker, nej, jeg vil have med det samme svært. Det går ikke nu, men det basic altid det bedste. Så vi den krav for alle sammen.
Men der er nogle krav, som til 18 år, de kan ikke få lov til hver træning med det svært. Det skal være med tre svært. Og vi kan, og stille selv, jeg har trænet med tre svært. Det er nogle gange, som jeg vil åde nogle kortere år, som de skal bare træne med tre svært. Og det er ikke dårligt. Som, men under 18, selvfølgelig også deres forældre, de skal godkende, og de skal være med. Så de lærer kendt, som kigger, hvordan vi laver den. Men efter 18 år, som de skal have søgt efter tilladelse fra politi, og den har sin egen krav med politi også. Hvis du får tilladelse, så du kan komme til træning med svær. Men vi behøver for ikke, hvis det er under 18, behøver for ikke nogen. Det er bare meget nemt, og de er altid meget velkommen. Her til sidst i vores udsendelse, der vil du også vise os lidt opvisning. Kan du fortælle lidt om, hvad seerne skal se? Ja, det er bare det er nogle, som jeg kan sige til, for, som folk forstår rigtigt, som det er nogle katter, eller som nogle ulser fra Iaido. Og selvfølgelig, den Iaido, den har mange ulser, som men vi viser en to, som vi kan sige. Ja. Og det glæder vi os til at se. Og inden vi skal se det, så vil jeg sige tak, fordi du kom i studiet, Mortesa, og endnu en gang et stort tillykke med det japanske. Mange tak. Det er mig, jeg skal sige takker. Også, og held og lykke med livet her i Svendborg. Mange tak. Mange tak. Ja. Og vi skal så til opvisning, og med disse ting siger vi tak for nu, og på gensyn.